Velkommen tilbage til Guardians Phone, hvor jeg faktisk spiller med en hel masse fans, og det var super, super hyggeligt. Jeg håber på, at I kommer til at nyde videoen, og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav videoen en like og en subscribe. Så lad os komme ind i videoen og se, hvordan det egentlig gik på denne her livestream. Så farvel. Godt, er vi så klar? Har du taget af voice nu derpå? Ja, nu har jeg. Godt. Er vi klar? Ja. Godt. 1, 2, 3, nu. Okay, lad os se, om den gik. To personer, okay, der falder ned fra himlen med ben på en strand. Hvad? What? Hvad? Ja, okay. Den var du. Det to var ret mænd ved dumt. Siden af Skakkeark med sommerhuse i baggrunden. Vi tager den bagefter. To mænd i en blå verden på vej til en brun hus. To mænd, der går hjem til deres hus. Okay. To personer der kigger på et hus. Ja, fint. Den gik så galt. Hvordan? Simone! Simone, hvordan i alverden? Kan du ikke se den strand med vand, der tog sådan og bader? Det er håndklæder! Oh. Jeg tror faktisk, der var nogen, der faldt ned fra himlen, fordi der var nogen, der faldt ud af deres vindue allerførst. Nej, den strand! Kan du ikke se den strand med vand og så en strand med håndklæder? Oh, sorry, men jeg kan ikke se det. Det kan jeg ikke. Det ligner folk, der bare... Det ligner også folk, der falder ned fra deres vindue, fordi det ligner, der er en dør lige ved siden af. Fair nok. Okay, vi fortsætter. Okay. Hvad fuck er det der? Okay, jeg tror, det er en bjerg. En hund, der klatrer op bag et bjerg. Jeg tror, det var en ko eller en kanin. Det var en hamster, okay. En forvirret brun kanin, der ikke kan komme op ad et bjerg. Hamster mand, som falder ned F. Hvad er det? Hvad? En hamster mand. Nej! En mand, som er en æg. Hvordan kan det være en hamster? Det var så kreativ på den der. En mand, som er... En levende donut, nej, der går med arme og ben. En levende donut, der går med arme og ben. Okay, vi startede med noget, der var levende, og vi slutter med noget, der var levende. Det er alt, jeg kan sige om rent det. Altså, hvis det var en dyr, så ja. Okay, vi har ikke haft nogen, som der har gået igennem endnu. Jeg har noget til nummer 2, Kasper. Det er fint. Okay, der. Okay, lad os se. Jeg synes, min på den her var rigtig kreativ. En hitman, der skyder en mand med en masse blod i røg. Okay. Kasper, what the fuck? En mand, der skyder en anden mand. Okay, der. Jeg synes, jeg var rigtig kreativ på den der. Mor. Mor! Yeah. Okay, ved du hvad? Vi startede. Okay, ved du hvad? Det her, det fortæller en historie. To mænd med blå hat på, som kigger på et død. Som kigger på et død? Det var god. Sådan er forkert. En mand, der er sur for to mænd med en blå pik på hovedet. Men blå pik? Hvor fanden er det? Hvad er det med dig og pik og patter, Simone? Altså. Simone er bare ikke kommet videre. Prøv lige at høre, Simone, du blev 8 år i går. Men jeg siger her, du må have det godt. Okay, du kommer tilbage lige om lidt. Okay, kan du så ikke lige hoppe ud af det her, og så komme tilbage igen? Ja, han er hoppet. Okay, godt, for ellers står vi bare og... Okay, lad os se. To mænd, som spiller tennis. Den ene skyder bolden i hovedet. Jo. Okay. Hun sagde, der er glad. To mænd, der spiller golf sammen. Golf? Hvad? Hvordan kom den en idé? En person, der spiller fodbold med en basketball med en anden.
Oh, nej. Brun mand med en sort strømpebuksertrøje, der spiller fodbold. Oh, nej. Det var bare der fejl. Okay. Den her, der gik sådan halvt igennem. Ja, det gjorde han for. Vi starter med en boldsport, og vi slutter med en boldsport. Ja, vi slutter med en sport. Vi ved, der er nogen, som spiller sport. Jeg glemmer bare farven lige her. En mand, der bekæmper en dinosaur. Er det den dinosaur, Patrick? Ja. Undskyld mig, hvad fuck? En mand, som kæmper mod en T-Rex med et svær. Helt ærligt, du stadig for. En mand med et lys svær, der kæmper mod en dino. Ja, okay, den går igennem, den går igennem. Det er stadig et svær. En person, der kæmper mod en grim dinosaur med et svær. Yes, det gik igennem, det gik igennem. Yes, yes, yes. Let's go. Harry Potter, der slås i med en monster. Nej, det kom jeg også tak, og der er ikke nogen lyd og sådan noget. Men det er stadig det er noget med en monster, vi kæmper mod et monster. Og det gik igennem med alle sammen. Det er også noget med at slås i os. Det er også fint, det går igennem, det siger vi. Men ved I godt, hvad det vildeste er? Dinosauren er på den samme side hele tiden. Ja, det... Ja! Oh my god, ja, alle billederne er præcis de samme, mand. Ja, det er den samme. Se, det er den bedste, vi har haft. Okay. Kan vi godt tage animation? Nej. Hvorfor? Jeg kan ikke, animation er fucking kedelig, jeg gider det ikke. Det var også kun fordi vi var tre. Nej, jeg gider det ikke, du får mig til det. Du får... Ved du hvad, jeg straffer dig. Jeg straffer dig lige om lidt. Jeg straffer dig lige om lidt. Jeg straffer dig, ved du hvad. Jeg håber virkelig på, at du får min. Nej, please. Jo. Åh, nej. Hemmelig? Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvad hemmelig betyder. Alle handlinger er et mysteriet tegning og sætning af skjul under spillet. Skal vi prøve det? Jeg tror bare, at du tegner en random tegning, og så håber man, altså sådan... Jeg har ingen idé, men ja, det burde vi da. Skal jeg ikke se, hvad jeg tegner? Oh my god! Kan man ikke se, hvad man tegner? Nej! Okay, det skal vi prøve, det lyder sjovt. Det bliver meget dårligt. Nej. Det er noget, jeg kommer at pisse. Okay, så skal man tænke strategisk. Nej, man kan ikke se, hvad man skriver! Done, det er fantastisk. Ja, det er derfor, jeg bare tog den allerførste. Okay. Og den er der faktisk i få sekunder. Vil lidt. Nej, jeg kunne ikke se, hvor jeg tegnede munden. Nej, jeg skal prøve. Åh, det er svært det her, Åh nej, pis, der blev sagt busken. Ej, jeg ved virkelig ikke, om jeg har gjort det her rigtigt, jeg kan ikke kende okay, det. Den er lidt fucked, fordi jeg kan ikke, fordi jeg er fucking dum, altså. Ej. Åh, oh, det er ondt denne her. Den er ondt denne her. Jeg kan ikke. Ja. Vældig lidt. Okay. Hvad fuck? Okay. Jeg ved ikke, om jeg lader stave for. Jeg kan ærligt tale ikke se, om jeg lader stave for. Jeg har kigget efter det. Det er fint. The fuck er en KST? Du sætter på Google. Simon, jeg tror, vi har fucking tid til det. KST. Korea Standard Time! Alright. Current time in Korea. Ugh.
Åh, nej. Åh, der. Så. Den er ond. Ja, den er simpelthen så ond. Nå, var det det? Nå, okay. Det gik hurtigere, end jeg troede. Ja, nu har vi alle sammen fået en tur. Okay, lad os se, hvad der sker. En lille kat. En lille kat. Okay, jeg brød på en kat. Okay, ja. Okay. Jeg tror altså, den kommer hjem. En KST med døre. En KST med døre. Simon, nu sagde du det forkert, ikke? Og så nu fik du Korean Standard Time. Det er hvad klokken, den er i Korea lige nu. Det er derfor, jeg spurgte, hvor fucking KST det var. Jeg ved sgu da ikke, om jeg havde startet forkert leg. Lad os se, mand som er sej, som spiser et hamster. Nej. Hvorfor skal det være så detaljeret? Hvad der fanden laver du? Nå, det var det, det var. En mand, der styrer en mæk. Jeg så et lille ansigt inden. Jeg så et lille ansigt inde i en person. Jeg prøver på at have, at den skal holde en eller anden, men... Ja, det er flag, eller det er bare en bukter. Det skal bare en kniv med shit. Så jeg tænkte... Hvad fuck? Den der ligner ikke med shit, den ligner et bogstav. Jeg kunne ikke se, hvad jeg lavede! Detektiv, der skjuler sig i bussen. Jeg gik bare med det safe. Jeg læste en bog først, så jeg kom til at tage et forkert. En mand, der sover. Okay. Det er lige en, der faktisk har slet. Ja. Okay. En mand, der danser. Åh, nej, den var så svær. Åh, nej. Jeg prøvede at lave en radio. En mand, som sover. Ja, okay, det er sætter. Ja, okay, det kunne det jo lige så godt være. Lad mig lige se, hvad okay. Der er. Jeg skal lige ud og tisse og have noget vand. To sekunder. Ja, jeg tager isbryder. Okay. Godt. Er vi klar? Ja. Det hedder mit. Jeg forstod, at det... Ja. Jeg er i dosse fra Pokémon. Går på grund for Pokémon. Pokémon. Prøv at se, vi er fantastiske, Gary. Okay. Det var da fint nok. Hvad snakker du om? Det gik virkelig lort med kroppen. Endnu et mesterværk. Jeg elsker ansigtet. To mesterværker og en. Det er Christian, ja. Hedder han. Ja, det er Christian. Men jeg kan altså ikke lige finde den lige nu. Mødre! Jeg er helt glad. Mødre! Hvorfor skrev du mødre? Mor! Åh, nej. En meget lang baby. Ja, jeg sender den lige om lidt, når vi er færdige her. Så sender den, så kan de nye, som der ser med. Hvorfor er du stor bryst hele tiden? Du grøver alt muligt, du er simpelthen ikke rask. Ej, der er heller en galt med Simon. Nåede du engang kunne lide, men du hader nu. Ja, okay, her kommer der en historie. Okay, Balder kan ikke... Sne. Okay, banan og Pokémon. Læs. Hvad? Du læser, jeg elsker at læse. En gang for længe siden. Men du læser sådan hele tiden, når du gik igennem. Altså, jeg kan ikke lide bananer. Eller, jeg kunne godt lide at spise banan, dengang jeg var lille. Men jeg kan ikke tåle bananer i dag. What the fuck? Men kan du stadig godt lide smagen af dem? Ja, men det hjælper ikke noget, når jeg får en allergisk anfald. Ja, okay, fair nok. Åh, jeg elsker mig! Jeg kan ikke nå for luft, jeg spiser videre! Og så Pokémon. Hold kæft, men det er blevet dårligt. Igennem tiden. Det er bare det samme, og det samme, og det samme, og det samme hele tiden. Jeg synes stadig, som Gavidose er en af mine yndlings-Pokémoner. Men Pokémon er bare blevet... Så dårligt nu, synes jeg, personligt. Enig. Den eneste sådan, sæson, de eneste to sæsoner, jeg godt kan lide, jeg tror nok, det er 20 og 21 eller sådan noget. Okay, nu ved jeg så ikke noget med tegnfilmene eller anime og sådan. Jeg ved det der med... Jeg ved det kun fra spillene. Jeg spiller kun spillene og sådan. Jeg så Pokémon den nogle af de allerførste episoder, så gad jeg ikke se det med. Så, næste. Så vi kan få...
En flyvende tekan. Ja, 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 ja. Jeg sender den lige om lidt, når vi... En flyvende tekan? Så det er dig, Christian. Okay. Det... Ja, det giver sgu da meget mening. Jeg kunne ikke læse det. Det folk skrev på det til mig. Jeg misforstod det. Skal det der forestille? Okay, to sekunder. En flyvende tallerken. Jeg troede, det skulle forestille en gravsten ovenpå en karton. Okay, er vi klar? Ja. Godt. Hvad er din største frygt? Okay, lad os se. Plus, eller... Du er bange du for... Du kan ikke vælge to, Simon. Plus, jo, det må man gerne. Et menneske, nej, hvad? Det skal være sin største frygt. Er det der en frygt, eller? Højt op? Højde. Ja, højde må det være. Nej, man må gerne tage to, altså det. Fint nej, nok. Det skal være sin største. Det skal være den absolut værste. Ja, de to, de er på samme level, short nok. Så vælger du en af dem senest til papir, Simon. Jeg kan sgu da ikke... Men jeg forstod ikke den der. Jeg forstod ikke den, som du lavede. Det er bare at være alene. Du vågner op en dag, og så er alle mennesker på hele planeten bare væk. Eksisterer ikke længere. De er ikke døde noget, de er bare væk. Så det er din største frygt? Ja, prøv lige at høre. Noget slet, du elsker. Nå, vent der, ja. Og ja, Kasper, der går sådan 7 måneder, ikke? Og så alle atomreaktorer, de er bare boom. Altså. Vil du så ikke være død også? Nej, for jeg kan jo stadigvæk overleve med mad i supermarkedet og sådan noget, hvis... Dumle! Dumle! Hvad var det ovenover? Det ved jeg ikke. Oreos! Oreos, det står der også, altså! Jeg kunne ikke tænke på noget! En superkraft, så den som du bare den gerne vil have! Okay, fint! Jeg lader den bare! Hvad? Han er grim! Læs tanker, okay! Usynlighed. Ja. Teleportation? Nej, usynlighed. Usynlighed, har vi den samme? Altså, jeg tænker, jeg har lidt svært ved at vælge imellem teleportation og sådan og usynlighed, fordi at jeg nåede. Okay, vi tager altså en til runde, fordi jeg kan se. Du kan ikke have usynlighed, Simon, fordi du kan ikke se noget, hvis du er usynlig. Ja, jeg havde også lidt svært, fordi ellers skulle det være healingens kraft med, at jeg kan heale folk. Jamen, men det jeg har helt brygt, mand. Oh. Jamen, tænk, hvor mange penge jeg ikke ville kunne tjene. Åh, oh, ja, vil du være cancer? Det jeg ville kunne helbrede folk, som har kræft. Bare rør væggen, hvor du betaler alting, der rører ved den væg. Nej, jeg skal røre ved personen. Jeg skal røre ved personen. Vil du være, Kasper, det er sådan My Hero Academia superkræft. Du skal bare have Awakening Quirk først. Okay. En skuespiller, der hopper ud til publikum. En skuespiller? Hvad fanden? Okay, I skal bare blive, fordi vi fortsætter. Kan vi please ikke godt tage animation? Det er så sjovt. Der er ikke noget ved animation, Simon. Det er sjovt, jeg bare... Nu er vi sådan 6 personer, så vi... NEJ! Jeg gider ikke endnu! Det må du gøre selv! Jeg synes, animation er kedeligt. Jeg gider ikke at have animation. Okay, nu tager vi en til. Nej, hvor fanden. Nej, hold op. Jeg tror altså, de gemte den ene arm. Nej! Godt nu. Godt, er vi klar? Okay, lad os se, hvad folk laver. Lukas snakker sin ven, Itka. Lukas? Hvem fanden Lukas? En mand, der stikker en anden mand ned. Hvorfor er der ego? Nå, Panda, Panda Wolf gik åbenbart. En Lukas med en arm, der stikker en mand ned med en blyant. Ja, okay. Okay, så Vil du sige mere, eller hvad? Okay, lad os se. Panda, han gik. En gris, der laver en thumbsup. Thumbsup. Nå, det var det, det var. Det vidste jeg ikke. Bold, dyr, ting. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle lave en gris. Okay. Hey, no way.
Det gik fra en person, der skulle der prøve at lande med en bil oven i en eller andens ansigt, til en fucking gris. Altså, ja. Penge folk dyr ting. Den der forstod jeg ikke. Det er Mr. En mand og Mr. Ben, der kæmper. En mand overdrive lange arme, der fanger en mand. What? Der var der ikke nogen lange arme der. En M. En M, da? Jeg tror, han glemte at skrive noget. M. M. What? Hvad? Hvad er det? En timeovn på en helikopter. Okay, så, ja, okay. Et. Det bedste et-tal, I nogensinde har set. Patrick. Hvad fuck et-tal. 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 Hvorfor har du kun 3 sekunder? Så er det fordi, du ikke har fulgt med jo. Vi har jo alle sammen den samme tid, kan man sige. Okay, den aller sidste. Åh nej, så kommer den. Du kommer en den. En grisemaske, der bløder. Okay. Den var godt lavet, den der. Ja, okay. En griseansigt, og han er en moder. Moder, okay. Mor, der vil jeg skrive. Ja, okay, okay, tak. Han forstod. Det der, det ligner ikke gæst, det der, det ligner Shrek, hvad mener du? Det ligner Shrek, der er sur. Lad os se, hvad der sker. Ja, okay. Skildpadde. En skildepadde, der skatteburater. En skildepadde. Nu læser jeg her. Min fantastiske tegning af Michelangelo. Men hvad fanden sker der så her? En alien, der æder pizza og kører på skateboard. Okay, vi har stadigvæk en grøn ting, en der spiser pizza, der er på en skattebord, og han spiser en pizza. Jamen, det var fordi, jeg prøvede ret spiser, okay. Så ja. Okay, skateboard og pizza blev. Okay, jamen, det var det. Tak fordi I så med på den her. Nu er det bare en lille YouTube-afslutning, jeg lige laver, og så laver jeg afslutning på livestream om 2 sekunder. Tusind tak fordi I så med på den her livestream YouTube video, hvor jeg spillede sammen med folk fra min livestream. Det var super super sjovt. Så tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel. Farvel.